Livet er et absurd sted, og alle de ting, der foregår i livet, det er jo absurd. Nogle ting, som ikke giver mening, men på samme tid, det giver stor mening. Det er to karakterer, der lever på meget forskellige måder, kan man sige. Den ene er en, der tænker rigtig meget, og den anden er en, der er rigtig meget i sin krop og i sin fysik. Og som du sagde, deres leg. Legen er ligesom en ting, de hele tiden mødes i. Næste. Vi er med til at prøve på nytårsaften. Et nyt stykke dansk dramatik fra kunstnerkollektivet Act of Vision. Møder to karakterer, som lever sammen det her sted. Og det er, den ene er flygten, og den anden er etnisk dansker, som er valgt, som er politisk flygtning. Og de lever sammen det her sted. Og i løbet af stykket, så kan man sige, så vender de alle store verdenskonflikter, men det kommer op som små hverdagskonflikter. Er der noget, du kan have gang tilbage fra din barndom? Min barndom? Nej! Min barndom! Nej! Nej! Men nogle gange, så vil jeg faktisk ønske, at jeg stadig var et barn igen! Pappa! I nytårsaften, der udspiller sig i en kælder et sted uden for Danmark, møder vi to flygtninge. Den ene en etnisk dansker på flugt fra den politiske virkelighed i sit hjemland. Det er et stykke, som er skrevet i den tid, vi lever i lige nu. Og vi prøver også at sætte tingene lidt på spidsen. Så hvis tingene var rigtig galt, hvordan kunne det så se ud? Hvor har vi den her fra? Altså, jeg vil bare sige, det er jo ikke umuligt. Eller, jeg kan bare huske, at vi var på vores research tour sidste år, da vi var i Berlin, og der vi mødt nogle af vores danske venner der. Og en af dem, han bor sammen med sin kæreste i Berlin. Hun er fra USA, og det var bare begyndt at snakke politisk ting. Så sagde hun, at hendes forældre lige nu flygte fra USA til Spanien. Fordi det kan bare ikke leve i USA, mens Trump er præsident. Så det er noget, måske ikke helt rigtigt her i Danmark. Fordi vi tager det også lidt på spidsen. Lidt en fremtidsskridt. Mm. Så det er ting, at foregå ikke så langt fremtid, men heller ikke nu. Så lidt. I en nær dystopisk fremtid, kan man sige. Hvor tingene er tilspidset, i hvert fald for den her karakteres synsvinkel. Nytårsaften bygger på et stykke polsk dramatik, Migranterne fra 1974. Men nok så vigtigt så er nytårsaften blevet til i et forløb, hvor man har inviteret teaterinteresserede borgere til at bidrage med stort og småt, i den proces, der er at skabe en teaterforestilling. Det var sådan meget, altså lidt en hippie tilgang, men vi oplever bare, at folk bliver meget, meget hurtigt engageret, fordi de jo faktisk kommer og giver noget, de har lyst til at give. Så det kan være alt muligt. Det kan være, hvis man har en interesse for PR, så får man lov til at lave PR. Hvis man har en interesse for noget visuelt eller noget scenografi eller noget, så kan man få lov til at tegne og lave ting til en udstilling eller lave scenografien for den. Fordi det ville kun være et par minutter i forhold til en hel forestilling. Ja. Det er også fordi, hvor der sad, de bare snakket meget om det der med, om de egentlig snakker samme sprog. Kan man også sådan få indflydelse på handlinger, manuskript og sådan nogle ting? Ja, det kan man. Og folk, de har, der er sad en hel gruppe her i går over ved bordet og læste manuskriptet højt for hinanden og ligesom så, jamen, hvad er det for et koncept, vi skal ud i, og er der noget tekstmæssigt, vi kan ændre, er der nogle scener, der skal være anderledes, så man kan faktisk få indflydelse på det meste. Jamen, i går sad vi også med manuskript, og i dag er det lidt mere noget med at kigge på happenings, der skal foregå nede i foyeren inden forestillingen, og generelt sådan her, inden forestillingen begynder at spille, hvordan man kan lave noget larm om den, og lave et anderledes take på det. Så det sidder jeg og kigger på sammen med Lykke, som sidder derovre. Det er en fantastisk mulighed. Jeg har været på Teater Momentum i andre forbindelser, til forestillinger og så videre, altid kommet hjem med en fantastisk følelse af at have oplevet noget og været del af noget større og noget
mega fedt kreativt. Og så man kan komme herned og få lov at ja, give et skud i forhold til, hvad man nu engang selv går og sysler med og nørder med osv. Det er super fedt. Altså nogle dage er der kommet en, andre dage er der kommet tre, og så er der sådan her en dag, hvor, hvor der var rigtig mange. Og der var der også i går, hvor der måske har været faktisk 8 forbi. Så er der måske et hold på 3, der lige kommer forbi, bare lige at få at vide, hvad er det, hvad kunne være fedt, de gik hjem og kiggede på. Og så går de simpelthen hjem og kigger på det og sender noget til os i løbet af ugen. Fortæller Emma Hovmøller, der tidligere har beskæftiget sig med medskaberprocesser i kunstneriske produktioner. Det er jo faktisk lidt en sådan akademisk undersøgelse, jeg har gang i, fordi jeg skrev speciale om medejerskab i teateret sidste år. Men det var jo i forhold til skuespillerne og instruktøren og hele det der rum i teatret. Så jeg tænkte bare, hvordan ser medejerskab ud i sin yderste form? Og det er jo nok, hvis man inddrager det potentielle publikum, inden de skal være publikum. Så det er faktisk det handler om, at sådan prøve os at se, at jamen, borgerne har jo ligesom meget at gøre med den kunst, der bliver skabt inden, eller mens den bliver skabt, som de har, efter den er blevet skabt. Så hvordan får man borgerne til at blive sådan en fuldstændig del af kunsten? Det, der har været godt, det har været, at vi har fået en masse sparring på. Man kan sige, at vi har for eksempel fået nogle øjne udenfra og sagt, det der med nytårsaften der, det forstår vi faktisk ikke. Eller, du ved, det er nogle spørgsmål, man lidt... tit er det nogle spørgsmål, man lidt står tilbage med til premieren og finder ud af, jamen, har folk overhovedet fattet, at der var krig udenfor, eller ikke er krig udenfor? Og sådan nogle små detaljer. Men tilbage til prøverne på selve forestillingen nytårsaften, som i omtalen kaldes en sort, absurd komedie, der foregår i en nær, dystopisk fremtid. Hvad kan de tænke sig at drikke? En kop te? Kaffe? Kaffe uden mælk, ikke? Det er fint. Tak. Jeg ved ikke, hvordan forestillingen ville have set ud, hvis ikke alle de her mennesker havde været med indover. Det er helt sikkert, det er blevet noget helt særligt. Mm. Det er blevet noget, der er blevet større end os. Yeah. Og det er på en måde bare rigtig smukt i sig selv, synes jeg. Nej, nu kommer vi ikke til at sove igen. Kommer ikke til at lukke øjnene natten? Nytårsaften kan opleves hos Momentum i Teaterhuset Odense fra den 2. til 8. august. Hvorfor tror du, de skal feste? Ja, det er jo nytårsaften. Nytårsaften?